Godt, Henrik. Enten træk ham ned eller leg trip, som vi lavede. Ja, flot. Sådan. Ja, tag fat i hovedet for at flade ham ud. Ikke lad, nej, pas på din arm der, pas på din arm. Han må ikke tage fat i den på den anden side, det er det, han prøver på. Rejs op, hvis du skal. Sæt yes, sæt foden på der, godt. Er det flot? Tag fat i hovedet. Tag fat i hovedet den anden vej, og så begynd at få det knæ ud. Fat i hovedet, pas på den der, luk albuen ind. Ja, luk albuen ind der, til gengæld skal du have fat i hovedet. Fat i hovedet den anden vej, så du kan lægge pres og få det knæ ud. Pas på, han ikke går op med ryggen. Ja, blokér den der. Fat i hovedet, tag din arm foran hans hoved. Tag armen foran hovedet, ja. Nej, bare armen foran hovedet, armen foran hovedet. Armen foran hovedet. Armen foran hovedet. Armen foran hovedet, bryd det der greb, han må ikke komme op på ryggen. Op. Pres ned, der, få knæet ned på gulvet. Knæet ned på gulvet på den anden side nu. Lige slice. Ja. Underhook, yes, nej, underhook, bare kom under, lige præcis. Underhook, benyt til at få skabt noget plads, når folk er mindre end dig. Ja. Scan under den der arm igen. Yes, stræk ham ud der, godt. 2 minutter igen. Foran med 2 point. Du skal bare blive på toppen, så er alt fint. Underhook den arm, eller pres ned til amerikaner, ligesom du har gjort. Underhook armen på højre side og venstre. Prøv at få dobbelt underhooks. Hvis du skal have amerikaner, så skal din arm være over hans... Ja, lige præcis. Så skal den vej. Et minut. Kom nu, Lishan! Kom nu! Bare på top. Et minut! Kom nu, Henrik. Pas på underhooken, ja, få knæet ned igen. 50 sekunder, yes, lige præcis. Bare bliv på toppen. Du kan også tage den anden arm. Du kan også prøve at lave amerikaner på den anden side. Kom nu, Lishan! Kontroller albuerne under albuerne. William Sagars og Christoph Gustafsen. Op, bliv op. 20 sekunder. Yes, ja. Fem sekunder.
Han er en tung base. Ikke sjovt for nogen at ligge der. Sådan, skat. Stærk.